Juli Kop og Kande byder på masser af inspiration til julebordet. Byd for eksempel gæsterne på gløgg i smukke stjerneriflede krus fra Royal Copenhagen. 2 styk til 299,95. Spar 100. Eller få et stort ovnfast fad fra Eva Trio til julens varme retter. Kun 199,95. Spar 230. Kop og Kande. 35 år med julestemning.